Jeg er også tryg ulighed i Makedonien, og selvom alle mennesker er forskellige, så opsøger vi anerkendelse af hinanden. Og dem, der deler holdninger og interesser, de vil typisk opsøge hinanden, hvilket skaber en differentiering i samfundet, der resulterer i en naturlig gruppering mellem borgerne. Og den her gruppering, den vil dog ikke altid komme alle borgere i samfundet til gode, da der selvfølgelig er nogen, der vil være stærkere og bedre stillet end andre. Og der skabes dermed en ulighed og forskel i menneskets adgang til samfundsressourcer. Derfor er lavet problemformuleringen i Makedonien grupperer de dominerende og de dominerede sig i Skopjes geografiske felter i forhold til kapitalsammensætning og problemstillingerne. Hvad er ulighed? Hvad definerer de dominerende og de dominerede Makedonien? Hvorfor har kapitalsammensætningen en afgørende indflydelse på borgernes geografiske gruppering? Hvad kan der gøres for at nå frem til en mindre social og økonomisk ulighed i det makedonske samfund? Hvilke undersøgelsesdesign kan sikre den bedste kvalitet? En problemstilling, hvad er ulighed? Ulighed det handler om forskellen mellem enkelte individer eller grupper med henblik på, hvilke forudsætninger de er udrustet med i livet. En ulighed det kan både forekomme mellem mænd og kvinder, unge og gamle og mellem land og by, men det handler i bund og grund om menneskets adgang til samfundsressourcer. Og den sociale ulighed den kan også belyses fra mange forskellige perspektiver, både i forhold til økonomiske situation, jobsituation, sundhed og helbred, som oftest er de indikatorer, man opererer med, når man måler på den sociale ulighed. Og for eksempel i forhold til den økonomiske ulighed, som typisk er det, man måler på, jamen den forårsages af, at folk har en forskellig disponibel indkomst, alt efter hvilken jobsituation de er i, eller om de overhovedet har et job. Og den vil derfor variere, og der skabes dermed et økonomisk ulige forhold mellem borgerne i samfundet. Og jeg kan derfor konkludere ud fra problemstilling 1, at ved ulighed er altså tale om, at alle individer i samfundet ikke har adgang til alle samfundets goder, fordi de er begrænset på forskellige områder, hvad enten det er i forhold til jobsituation, økonomi eller social arv osv. Og problemstilling 2, hvad definerer de dominerende og de dominerede i Makedonien? Jamen ved at skabes det her ulige forhold mellem borgerne i Makedonien, så skabes der også et forhold, hvor nogle borgere i samfundet vil være bedre stillet end andre. Den franske sociolog Pierre Bourdieu, han har teoretisk forsøgt at indkredse, hvad der er grundlaget for den enkelte livsstil, og dermed den teoretiske baggrund for, hvorfor vi ligesom har ulighed. Bourdieu opererer med de her 3 kapitalformer: kulturel kapital, som drejer sig om dannelse og uddannelse; økonomisk kapital, som i forhold til den økonomiske situation og de materielle ressourcer; og social kapital, som drejer sig om de normer og værdier, man ligesom har med sig fra opvæksten samt sociale relationer. Og Bourdieu han mener, at vi udstyrer med de her 3 kapitalformer i forskellige mængder, og det er derfor grundlaget for den enkeltes handlinger igennem livet. Og da vi ligesom er udstyret med forskellige mængder i forskellige kapitalformer, så kan de overføres til begreberne i de dominerende og de dominerede. De dominerende det vil jo være dem med en stor mængde af de forskellige kapitalformer, og det kan typisk være de stærkere og bedre stillede borgere i samfundet. Det vil sige, det vil typisk være de højt uddannede, det folk, der har lederpositioner og andre vigtige ansvarsområder. Hvorimod de dominerede, det vil være dem uden nogen for kapitalformer, og det vil typisk være de lavest og svagest stillede borgere i samfundet, og det vil sige, at det vil være de lavt uddannede og de borgere, der ligesom lever af de offentlige ydelser. Årsagen til, at de her dominerede i samfundet ikke blot vælger at sige, at vi vil være de dominerende, men det er fordi, at der er det her samfundsmæssige hierarki, som skyldes den symbolske vold, som ligesom er en magtmekanisme, der har til formål at opretholde den her eksisterende magt, der er allerede til stede i forhold til de her magt- og dominantstrukturer i samfundet, altså den eksisterende sociale orden. Det vil sige, at de dominerende gør ligesom, at hierarkiet i samfundet, jamen, det bliver en naturlig del af samfundets struktur. Og i hovedstaden i Skopje i Makedonien, der ses tydeligt det her forskel, hvor vi har det skel mellem borgerne, hvor vi har de dominerende og de dominerede. En undersøgelse, som ses i form af tabel 2, jamen, den viser, at i bydelen Center, som ligger i Skopje, jamen, der har 14% af befolkningen mellem 18 og 65 år en årlig disponibel indkomst på 1 million makedonske dinar, hvorimod den kun er på 9.900 makedonske dinar hos 80% af borgerne i Shotorizari. Og vi har derfor et meget, meget stort skel mellem borgerne, hvor at vi ligesom kan indikere, at borgerne i Center de har høj økonomisk kapital, mens dem i Shotorizari har lav økonomisk kapital, og vi kan derfor definere borgerne i Center som de dominerende, og i overvejende grad borgerne i Shotorizari som de dominerede.
Samtidig så viser undersøgelsen også, at 42% af borgerne i Center aldrig eller ofte deltager i kulturelle arrangementer, såsom biografture, teaterforestillinger osv., mens 20% af befolkningen i Chuchoisari gør. Det vil sige, at der er altså en væsentlig forskel, som antyder, at borgerne i Center har en lav kulturel kapital, mens borgerne i Chuchoisari har en høj. Omvendt. Ja. Derudover viser undersøgelsen, at 71% ofte deltager i sociale arrangementer i Center. Det vil sige, de viser altså, at de her borgere i Center, jamen, de har gode kontakter, de har gode forbindelser, og dermed høj social kapital. Hvor altså det vil sige, at det er kun 14%, der aldrig deltager i sociale arrangementer, mens det er altså hele 40% af borgerne i Chuchoisari, der aldrig deltager i sociale arrangementer. Det vil sige, at undersøgelsen for tabel 2, jamen, den viser dermed, at man i overvejende grad kan definere borgerne i Center som de dominerende, mens man kan definere borgerne i Chuchoisari som de dominerende i samfundet. Og jeg kan derfor ud på problemstilling 2 konkludere, at i Makedonien der defineres de dominerende som borgerne med stor mængde af de forskellige kapitalformer, som ses i form af høje indkomster og adgang til internet, samt hyppig deltagelse i kulturelle og sociale arrangementer. Derimod defineres de dominerende som borgerne med lidt eller ingen mængde af de forskellige kapitalformer, som ses i form af lave indkomster, samt sjældent eller aldrig nogensinde deltagelse i kulturelle og sociale arrangementer. Problemstilling 3. Hvorfor har kapitalsammensætningen en afgørende indflydelse på borgernes geografiske gruppering? Jamen, Bourdieu's-teorien bygger ikke kun på, at borgerne definerer eller grupperer sig efter de dominerende og de dominerede, men også efter deres kapitalsammensætning. Og Bourdieu mener, at folk med samme kapital ofte søger sammen, fordi de søger anerkendelse af hinanden. Og de her anerkendelser, den kan altså ikke ske på tværs af kapitalerne. Da individet ligesom søger anerkendelse af folk, ligner en selv. Og der er også for eksempel, at dem med høj social kapital, men de vægter ikke de samme ting højt som dem med høj kulturel kapital, og de søger derfor anerkendelse af hinanden. Og dermed også nogen, der har en lignende habitus som en selv, det man ligesom tenderer til at styre mod individer, så det så bekræfter ens positioneringer, altså ens valg, men samtidig for ikke at få udfordret og sat spørgsmålstegn ved ens habitus. Det vil ligesom vil sætte individet i en usikker position. Og baseret ud fra undersøgelsens tabel 2, så viser tabellen, at 57% af befolkningen i Skopje mener, at deres venner og familie deler samme interesser som en selv, mens 38% mener, at de overvejende grad gør. Det vil sige, at dataen viser altså, at Bourdieu's teori overvejende grad holder med, at vi grupperer sammen med folk, der ligesom deler samme interesser og holdninger som en selv, altså det vil sige samme kapitalsammensætning. Det er dog vigtigt at være metodisk bevidst i forhold til tabel 2, den kun er baseret på 42 respondenter, og derfor bruges til at generalisere et fælles udtryk for alle borgernes mening i Skopje, selvom det kun er baseret på 42 personer, altså respondenter. Og dataen kan i overvejende grad være usikker, og derfor kan repræsentativiteten altså halte. Derudover er dataen tabel 1 og 2 baseret ud fra meget, meget store områder i Skopje. Og det kan derfor være vanskeligt måske lige præcis at definere, at man grupperer sig efter de forskellige kapitalformer. Og jeg kan ud fra min problemstilling 3 altså konkludere, at dataen i tabel 1 og 2, den bekræfter i overvejende grad, at kapitalsammensætningen har en indflydelse på, hvor borgerne grupperer sig i samfundet, fordi de netop grupperer sig efter sammen med dem, der vægter den samme kapitalform, fordi vi netop søger anerkendelse af dem, og vi ligesom vægter de samme værdier herunder habitus af de personer, vi netop søger anerkendelse af. Problemstilling 4. Hvad kan der gøres for at nå frem til et mindre social og økonomisk ulighed i det makedoniske samfund? I bilag 1, der lyder det jo, at fra officielle figurer, at i Makedonien, jamen, der har vi en stor økonomisk ulighed med en Gini-koefficient på hele 43,6 målt i 2010. Og det er jo en bemærkelsesværdig høj Gini-koefficient, og den vækker derfor stor opsigt, da undersøgelsen også viser, at uligheden kun er blevet værre over de seneste år, det vil sige, at den er altså stigende. Og det er den fortsat. Og ydermere mener borgerne altså i højere grad, at jamen, man vurderer ikke ud fra ens kompetence, men ud fra ens formue, hvilket kan ses i form af en respondent, der siger, du er den gode, hvis du har penge. Du er ikke, hvis du ikke har penge, er du ingenting. Du er et 0. I et interview 3 i bilag 3. Og derudover viser tabel 1 altså også, at det hele
80% af befolkningen mener, at uligheden er stor eller meget stor i Makedonien, mens 60% mener, at uligheden bør reduceres. Det vil sige, det viser altså, at borgerne i Makedonien, de føler sig uretfærdigt behandlet, og den her forskelsbehandling, den ses også ud fra bilag 2, som viser en undersøgelse foretaget af The Institute for Sociological, Political and Theoretical Research, at kun 11,2% mener, at borgerne rent faktisk vurderes ud fra deres kvalitet og kompetencer, når det kommer til beskæftigelse. Og det indikerer altså også, at arbejdsgiveren, jamen de kigger ikke på ansøgerens individuelle kvalitet og kompetencer, men derimod på deres politiske tilhørsforhold, hvilket ligesom skaber et ulige forhold mellem borgerne, fordi de netop ikke har de samme forhold at gå ud fra, der netop er baseret på deres politiske tilhørsforhold. Og reduceringen af ulighed i Makedonien, jamen, den kan blandt andet ske igennem, at jamen, der skal være flere borgere, der kommer ud på uddannelses- og arbejdsmarkedet, som ligesom resulterer i, at borgerne bliver mere informeret og alt mere dannet, samt at klasseopdelingen, den skal reduceres, så vel man ikke ligesom har et liv, der er bestemt ud fra ens sociale position og arv, men derimod ud fra ens individuelle kompetencer og kvaliteter. Og det vil så også være med til at resultere i, at man vil blive ansat i et erhverv, som man er kvalificeret til, og ikke blot fordi man har de rigtige politiske tilhørsforhold eller rige venner og familie. Samtidig skal der også foretages generelle holdningsændringer blandt borgerne i Makedonien, hvor der skal laves nye politiske reformer og opgør, så vil en større del af befolkningen få lyst til at stemme, fordi en undersøgelse ud fra tabel 1 viser nemlig, at hele 38% af befolkningen, de stemmer ikke, og ved at lave de her ændringer, så vil vi også resultere i et mere demokratisk land, hvor vi har flere tilfredse borgere. Så jeg kan derfor ud fra problemstilling 4 konkludere, at for at reducere den sociale og økonomiske ulighed i Makedonien, så skal der foretages en generel ændring i borgernes indstilling til samfundet, og også selv på trods af, at det er en lang sociologisk og politisk proces, man skal igennem, så vil det altså uanset hvad resultere i en mindre ulighed i det makedonske samfund, og også selvom det måske ikke er en ulighed, hvor at de rige bliver fattigere, men en god ulighed, hvor vi netop får nogle fattige borgere, der bliver rigere. Ja. Problemstilling 5. Hvilke undersøgelsesdesign kan sikre den bedste validitet? Jamen, når man ønsker at undersøge f.eks. en påstand eller hypotese er sand, jamen, så kan man bruge forskellige undersøgelsesmetoder. Og inden for de samfundsvidenskabelige undersøgelser, jamen, så er det typisk baseret på metoder, hvor vi indsamler noget data, enten ved at spørge eller interviewe et vist antal, eller et vis udstrækning af nogle respondenter. Og det kan enten være i form af den kvalitative eller kvantitative metode. Der skal dog bemærkes, at der både er ulemper og fordele ved de to undersøgelsesdesign. Jamen, ved den kvantitative metode anvender vi, når vi har et forskningsfelt, som vi ønsker at gøre målbart, altså noget, vi kan kvantificere, som består af en mængde hårde data, hvor undersøgelsen netop kan bruge til at kvantificere. Og fordelen ved det undersøgelsesdesign, jamen, det er, at det er muligt at inddrage et stort antal respondenter, som vi kan generalisere ud fra, sammenligne data, og samt at det er meget ressourcevenligt og objektivt. Dog er der ulemper ved det, som er netop, at det giver ikke et nuanceret datasæt. Der er risiko for en spuriøs sammenhæng eller i hypotesen, samt at der er risiko for, at der kan være forståelsesmæssige problemer i f.eks. et spørgeskema, som der ikke er muligt at give en videre uddybende forklaring af. Ved den kvalitative metode anvendes, når man ønsker at undersøge en række forhold, som måske er vanskeligt at kvantificere, og dermed iagttage og måle på. Men fordelen ved det her undersøgelsesdesign, jamen det er, at det giver et nuanceret og troværdigt datasæt, som ligesom, og der er mulighed for ligesom at omformulere spørgsmålene, hvis der opstår uklarheder eller vanskeligheder. Men ulemperne ved det er, at altså, det kvalitativt det er meget ressourcer- og tidskrævende, og det er svært at sammenligne data, og der kan også forekomme manipulation mellem interviewer og respondent. Jeg kan derfor konkludere ud fra min problemstilling 5, at der er både fordele og ulemper ved de to undersøgelsesdesign, henholdsvis det kvalitative og det kvantitative. Og validiteten, jamen, den vil i høj grad afhænge af, hvilke type undersøgelse man opererer med. Og for at opnå den bedste validitet, jamen, så er det måske, at vi skal ud og have en kombination mellem de to undersøgelsesdesign, for ligesom i sidste ende at få et kvantificeret, men samtidig nuanceret datasæt, som ligesom kan i sidste ende kan give en bedre forståelse af de variable i den givne hypotese.
Og en overordnet konklusion til min problemformulering i Makedonien grupperer de dominerende, og de dominerede sig i Skopjes geografiske fælder i forhold til kapitalsammensætning, jamen der kan jeg konkludere, at ud fra den empiriske dataindsamling, vi har lavet, som ses i form af tabel 1 og 2, så viser samfundsmæssige mønstre, at i Makedonien, der grupperer de dominerende, og de dominerer sig i overvejende grad i Skopjes geografiske felter i forhold til kapitalsammensætning. Og det her, det stemmer altså i højere grad overens med Bourdieu's teori om, at vi grupperer os efter vores kapitalsammensætning. Og vi kan derfor i højere grad sige, at Bourdieu's teori, den kan i overvejende grad vise, hvordan visse makedoniske mønstre udspiller sig.